goddag. Og egentlig så var det faktisk mig, der skulle starte det her. Og det hedder Olga og Fares TV-show. Og det er faktisk ret sjovt. Fordi at nu vil vi gerne lave vores egen lille tegnefilm med, at det handler meget om mig. Og det skal I bare glæde jer til. Hej hej! Kom lige. Må jeg godt være med? Ja, fordi nu skal vi lige lave en lille film. Hvad skal den handle om? Mig. Okay. Jeg vil gerne fortælle en historie om dengang Olga hun var lille. Første gang hun tissede på mit ben. Den er ret god. Den må du ikke fortælle. Okay. Okay. Vi er, er I med? Jeg vil gerne fortælle en historie fra dengang Olga var lille. Det er historien om dengang, dengang at hun faldt ned fra barnevognen og landede lige oven på hovedet. Så det blev helt fladt. Og jeg måtte modellere på hendes hoved i en hel måned. Ja, det var faktisk det, der skete med min far. Det er faktisk rigtigt. Det har jeg faktisk hørt om. Altså, han har tænkt helt forkert, at det var faktisk ikke med mig. Det var med ham. Man kan lige have, det var jo voldsfjernsyn dermed. Stop med. Det, vi har det. Så. Kan du ikke smile på en eller anden måde? Har du lus? Det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg tror måske, jeg har et par stykker. Jeg synes, det er pludselig, det klæder sig. Nå, men var der ikke noget med, du ville synge en sang? Hvad for en? Det ved jeg ikke. Kan du en sang? Hvad skal jeg synge? For eksempel, Kong Christian stod i høje mast i ord. Nej, ikke det. Nå. Den er ret kedelig. Nå. Hvad så med... Snifflokke kommer vrimlende på tjempo på. Kan du ikke den? Nej, det kan jeg. Lærer I ikke noget i skolen i dag, eller? Nej. Har du ikke haft musik i dag? Jo. Hvad har du lært? Jeg har ikke lært noget. Har du ikke? Jeg kunne den alle sammen. Jamen, så synge en af dem, du kan. Skal det være ikke, der hedder Fætter Mikkel? Ja, eller nej. Stop en lille kænguru? Ja. Eller... Nej, men den er ret lang. Stop. Kender du den? Stop en lille kænguru? Nej, men okay, fyr den bare af. Hvad skal jeg synge? Stop den lille kænguru. Nej, ikke den. Solen brænder rød og hed. Ja. Nej, den er kedelig. Nå, men så synger noget andet. Altså, er der ikke et eller andet, I har? Altså... Fætter Mikkel. Han er sgu da ikke din fætter. Nej, men... Det er meget. Så okay, så syng den, så syng Fætter Mikkel. Det er ordentligt. Du skal synge med. Jamen, så må jeg lige lære den først. Så, okay, jeg skal lige lære den først, så. På en samlet plads, og glas og en masse andet affald. Fætter Mikkel gik mellem rusten, blev med en sæk og med et tyvetal. Okay, syng op, den tager vi så. Okay, jeg synger med. Vi vil gerne synge en sang nu, som hedder Min Onkel Mikkel. Nej, Fætter Mikkel. Fætter Mikkel. På en skrammel plads mellem jern og glas, morgenas med andet affald. Fætter Mikkel gik mellem rusten, med musik og med et syvtal. Og der lød en skøn musik, der var Fætter Mikkel gik. Og så spillede han på en gammel spand, for han var en spillemand. Hvad kommer så efter det? Det var fuglesang, det i luften hang over hele skrammelpladsen. Det var skønt, kan du tro, det var stereo. Fætter Mikkel brummede bassen. Og der lød en skøn musik. Det var Fætter Mikkel gik. Og så spillede han på en gammel spand, for han var en spillemand. Det var faktisk, den var faktisk meget god. Den mindede mig lidt om en anden sang, men det var den jo ikke. Nå, men jeg tror, vi skal sige tak for i dag. Ja, hej. Skal vi lige lave den der med vandmanden igen? Nej, ikke mere vandmand. Nu stopper vi. Farvel. Farvel. Hej.